Analyse af luskepissefortællinger. Vi skal beskrive Jens' forhold til storebror Niels og til hans forældre. Storebror Niels er Jens' store forbillede, og han er begyndt at ryge hash, og det synes Jens er rigtig sejt. Så han begynder også at ryge cigaretter. Jens tænker, hvis hans storebror gør det, så må det være sejt, så skal han også selv prøve. Jens og Niels har en fælles hobby, og det er at samle på gamle fjernsyn og radioer. Og det har de gjort meget, og så de har et tæt forhold. Men så bliver Niels ældre og kommer i puberteten, og så vokser de stille og roligt fra hinanden. Og det er Jens meget ked af. Moren hun er meget ustabil, og hun er ikke i stand til at forstå ting stille og roligt. Det kan også være et tegn på, at hun er i overgangsalderen. Hun er lidt skør. Hun løber skrigende ude på vejen, når Jens kommer og fortæller, at han har lavet en atomulykke. Det viser også, at hun er lidt naiv og dum, fordi at stå og ødelægge fjernsyn, det sker. Det er ikke en atomulykke. Hun siger til naboen, at de skal gå ned i beskyttelsesrum. Så hun overreagerer rigtig meget. Og faren, vi går ud fra, at faren han er læge, fordi Jensen siger, at faren giver lithium til hans patienter. Og faren, han er en rigtig dårlig rollemodel over for Jens og Niels. Da Jens, inden hans konfirmation, der giver faren ham en øl. Og så står der også, at faren han ryger. Og det er også lidt dobbeltmoralsk, fordi han er meget mod hippier, især fordi at de ryger. De ryger så fede, men det er stadig lidt dobbeltmoralsk. Faren han er meget firkantet i hans opdragelse, og bruger meget alternative opdragelsesmetoder. Men faren han er også lidt... De humoristiske træk, det er, at historien er meget humoristisk, men faren han siger også til Jens, at der stikker narkosprøjter op af jorden, som en dag vil vokse og blive til narkotræer.